sammen med min makker og partner in crime i den her, Nikolaj Absalon, gået ind og ligesom tage kick-off i de historier, der bliver fortalt i filmen, mere end hvilken tidsepoke, det bliver fortalt i. Så det har været sådan lidt mere en inspiration, hvad der foregår i selve historien, og de forskellige følelser, der ligger, og den stemning, der ligger i filmen. Nu skal vi først i gang med at øve, så må vi se, om det ender godt. Men det er nogle utroligt dygtige folk, der med. Det her, det er Who Killed Bambi, som sidder bagved. Vi har nogle Bloody Horns, vi har nogle rigtig dygtige sanger. Og så har vi sådan lidt en verdenspremiere på en sangerinde, som hedder Johanne Theil, som synger på flere af de her numre, som er, som er på pladen og på soundtracket. Som har en helt fantastisk stemme, som jeg glæder mig til at være med til at præsentere for Danmark.